Hej alle sammen. Nu vil jeg begynde med at spille Happy Wheels i Total Jerkface. Ja, vi venter lige lidt. Loading. Jeg skal først begynde med at spille North Pole Rush, og så spiller jeg så noget andet. Jeg tror, jeg lige skruer lidt ned. Temple Run. The Ghost Train. Jeg prøver lige The Ghost Train først. Den er helt ny. Temple Run har jeg prøvet, men undskyld for lagging. Oh my gosh! Blah. Jeg er bange. Oh no. Håber at den ikke når at dræbe mig. Baby is old. Oh my god, det havde jeg ikke lige set komme. Min arm! Min arm! Nej! Jeg kommer lige tilbage. Min fars mobil ringer. Nu kommer jeg tilbage. I skulle bare lige vente lidt. Wow, hvad skete der, da jeg var væk? Wow. Ulve. Det kan du ikke mene. Shit on the table. Oh! Okay, så spiller jeg bare Crime City. Sorry, there was a problem. Okay, user level browser. Okay. Så skriver jeg throw. Det er ikke sådan, man staver til throw. Der er et eller andet galt. No, crime. Baby is all over. Vi skal bare vente lidt. Ja, jeg gør det her. Så kører jeg. Han sætter en bombe i banken. Sikke en røver. Baby is all over my face.
Shit. Nu bruger jeg nitro. Du vil ikke se, hvordan nitro er, for den er alt for hurtig. Undskyld for laggen. Den lægger godt nok meget, den her. Det er også fordi, jeg har mange programmer, der er åbne. Jeg har for eksempel Google Chrome. Oh no. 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 For use a fatty pass. Press, ikke pass. Oh no. Oh no. Na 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 na. Ja, godt, du overlevede. Kom så. Op med bilen. Op med bilen. Op med bilen. Op. Nej, du klarede den ikke. Nå, vi ses næste gang. Og på gensyn. Baby is all over. Det vil jeg lige se, hvad der sker.